mange har jo prøvet at stå med springvæske, kan ikke ramme sådan en hul her. Det er virkelig gennemtænkt, og som kan fylde op. Fordi der skal man være heldig med træet, når man har 10 mm hul her. Men det er mange gange. Ja, den store interesse her på bådmessen i Fredericia er vores fugemasse i hvid, som kan bruges til rigtig, rigtig mange forskellige ting, som er til lige en gennemføring med til at bruge på våde overflader og til at også kan bruges under vand. Til den har vi noget, som også er blevet en stor succes her, som er vores Tech7 Cleaner, som er til at afrense og til at glitte vores Tech7 med. Den kan bruges til rigtig, rigtig mange andre ting, også til at fjerne tjære på båden, også til at fjerne diverse klistermærker med, når det er. Det er i hvert fald en hit på bådmessen. Ja. En stor succes på bådmessen også har været vores HP7 Cleaner, som er til naturlig forurening, altså oliearter. Den kan bruges til at gøre ren i bådlinjer med. Den er god til emmehætter. Den er god til, hvis at man har fået lidt olie på dækket eller på motorrengøring. Hvis man bliver rigtig glad ved den, kan man også få den i en 5 liters. Så bare lige kan hældes over i. Vi har en anden rengøring også, som er til alt, hvad der er organisk. Det er til at fjerne for eksempel pletter på sædet, hvis det er madprodukter, man har brugt. Men det er også en pudsemiddel, som er til vinduer, glas, spejle, keramisk kogeplader til armatur. Og det er en unik rengøringsprodukt til lige præcis det. På bådmalsen har vi også haft god succes med vores PT7 Primer, som er en produkt, man bruger, hvis man er lidt i tvivl om vedhæftningen er på det rigtige materiale. Så kan man prime med den her først, og så bagefter bruge vores Tech7 fugemasse. Og vores Tech7 fugemasse kan man få en 310 ml, og så har vi også lavet den i en 100 ml, sådan så at der er til hver behov.